Når vi nu er ude og fiske stavning på den take med de nye bidemøller. Der har en ven med, som står og fisker herovre. I går faktisk 2, og dem kan I lige se et billede af her. Men lad os se, om vi kan fange noget. Så lykkedes det sgu at fange en her. Ja. Det er sgu en PR til mig også. Nu skal vi være der bedst. Ind gennem gælden her. Så. Ja. Sådan her. Så lige en billede, hvor jeg holder den ordentligt. 1,8. Nå, men det var det for den her fisketur og video. Og ja. Smid et like, hvis du kunne lide videoen. Og subscribe. Ses i næste video. Hej hej.